Jeg vil nu gøre rede for definitionerne af sinus, cosinus og tangens. Og det vil jeg gøre ud fra en enhedscirkel. En enhedscirkel, den har koordinaterne 0,0 i midten. Den har en y-akse og en x-akse. Den har radius 1. For så at finde cosinus, sinus og tangens, så laver vi en vilkårlig vinkel V med en vilkårlig streg. Den rammer så på det her sted på cirklen, og ud fra det her sted kan vi så finde cosinus til vinklen V. Vinklen V, den er her. Vi finder så cosinus. Her finder vi så cos til V. For at finde sinus til vinklen V, gør vi det samme på y-aksen. For så at finde tangens, skal vi først indføre en tangent, der rammer det yderste punkt af vores cirkel. Vi indfører en lodret tangent. Vi ser, hvor den skærer vores linje, der definerer vores vinkel V. Det gør den her. Og her kan vi så finde vores tangens til vinklen V, som finder sted i det her punkt. Så vi har fundet vores cos til V her, vores sinus til V her, og vores tangens til V her. Nu vil jeg så bevise cosinusrelationerne. Og de ser sådan her ud. Vi benytter den her trekant. Den har højden h, og den er retvinklet. Grunden til, at vi har b minus x her, det er fordi vi minuser x fra det samlede grundlinje for at finde den her b minus x. Det vi så gør nu, det er, at vi udtrykker h ved hjælp af Pythagoras læresætning, fordi vi har at gøre med en retvinklet trekant. Og vi deler den op i to retvinklede trekanter. Den her ABH og BCH. Så vi skriver H i anden lige med hypotenosen C i anden minus kateten parentes B minus X i anden. Og det samme gør vi med den her trekant. H i anden lige med hypotenosen A i anden minus kateten X i anden. Da de begge to er udtrykt ved H, kan vi så sætte dem lig med hinanden. Det vi gør nu, er at vi isolerer C. Og det gør vi ved at plus med parentes B minus X i anden på begge sider.
Nu ganger vi den her kvadratsætning ud. Og så har vi det dobbelte produkt, som er 2bx. Så ser vi, at x'erne går ud med hinanden. Og nu har vi næsten vores cosinusrelation. Men vi mangler vores a og vores cos til c. Og det håber vi, at vi kan finde ved at vi hjælper vores x. Og det gør vi ved at kigge her på vinklen c. Og så prøver vi at udtrykke ved hjælp af x. Vi bruger cosinusrelationerne her, så vi siger cos c. Og cosinusrelationerne er den hovedliggende over hypotenusen. Og det er i det her tilfælde x over a. Det vi så gør nu, det er at vi ganger med a på begge sider, sådan at x står alene. Og så får vi netop vores cosinusrelation til sidst, når vi indsætter det her på x's plads. Så vi får derfor har vi nu bevist cosinusrelationen.